Damen, vi er på vej til Imperial, hvor der er League of Legends finale. SKT mod Samsung Galaxy, det bliver fucking nice, og der er ikke nogen lygte lige nu, fordi det er fucking mørkt. Ja. Vi ser. Vi er på vej ned mod Albertslund lige nu, hvor vi skal til Albertslund station, så vi kan komme ind mod Imperial. Så hvis folk de ikke kender Albertslund, så er det her lidt ukendt for jer. Men ses derinde! Fuck you. SKT? 3-0. Jeg siger 3-1 til SKT. Vi skal jo popcorn, guys. Vi har fucking popcorn. Oh, shit! Okay, jeg bliver ramt lige om lidt. Er det en jeansgranat? Oh my god! Må vi se? Nej. Ej, hvor sej! Hvad? Ja, mand! Oh my god! TSR! Er der stoppet nede i midten? Jeg har det bare, altså, hvordan har I det med i forhold til, hvor dårligt jeg synes, de store hold har klaret sig i år, at I ikke er kvalificeret jeres semifinale? Oh, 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 oh. Oh my god, er det burn? Er det sådan roast, det her? Jeg har begyndt at blive lidt. Det er svært, når der er tre hold, der bestemmer det, at de tre kunne hjem til bolden i semifinalen.
De troller. De kan simpelthen ikke være så dårlige. De troller. Det gør de. Jeg har været oppe i 24 timer, og det har jeg aldrig rigtig prøvet før, fordi jeg er en fucking pussy. Så jeg er rigtig, rigtig træt. Det er rigtig dejligt, det her. Vi skal bare hjem. Det har også været rigtig svært at blogge derinde, på grund af folk, de larmer fucking meget, mand. Og snakker, og med de der klappelænde, så det er bare sådan 20 børn, der sådan sukker, der bare sidder rundt om en. Og jeg sidder bare og tager sammen. Yep, så. Det er også lidt stemme. Ja, det var rigtig fedt alligevel. Vi glæder os til næste år. Europa! Ja, please lad det være Europa den næste år. Men jeg kan ikke klare det her mere. Shit, man. Det var crazy. Men det lykke til at skrive til. Fuck os. Men så må det jo. Og vi ses. Hej hej.